Og velkommen. Og velkommen og god søndag. Sådan varmluftblæser kørt over en time. Lad os få slukket. Der er kun 63% strøm på kameraet, fordi jeg simpelthen glemte at lade det op. Jeg har lavet en natmadsvideo, og jeg har lavet en morgenvideo. Jeg har også en Netflix-video fra nat her. Jeg tænkte på lige at lige få kigget de der de sidste tre årgange Anders Sandblad igennem, få kigget det igennem og få pakket væk og få det op på hylden. Og starten af næste uge, så kommer der en 10 kilo kasse, hvor halvdelen det er sådan nogle pocketblad her. Jeg kan ikke, det er meget rode bestillinger jeg laver, fordi jeg har ikke så mange penge, så jeg bestiller lige en af den, og så bestiller jeg to af den, og en af den, og så har jeg lige en til. Ja, så har jeg et eller andet hæftet for 4 kroner. Jeg bestiller alt det billige til 4, 5, 6 kroner, så jeg har ikke så mange penge, så jeg vil hellere have meget end noget, der er fint. Så der er sådan lidt, der er sådan lidt lasede blade, jeg bestiller, sådan nogle som de her. Som samler ikke, det er sådan nogle, der er lidt klister, sådan nogle, og der er skrevet på og sådan noget. Ligesom her. Der står KG i et eller andet der, det er sådan noget, der samler, og de gider have. Jamen, bladet kan så set være meget pænt, der er så bare skrevet på eller et eller andet her, ja, som her. Den har jeg fået for, hvis man køber over 100, så får man 2 kroner i rabat. Så jeg gav 2 kroner for sådan en her. Det er så nogen jeg har. Nu skal jeg lige lægge dem i nummerorden 204. Og 191, 106, 124 der. Det er sådan noget der kommer der. Fordi jeg har jo tænkt mig at sidde og læse op. Her, det er dem her har jeg ikke læst endnu. Men med den hastighed, jeg har nu, jamen, så bliver jeg jo aldrig færdig, fordi jeg har ikke læst nogen i mange uger om det, fordi jeg har været syg og sådan noget. Så. Men. Og så kommer der også, jeg ved ikke, kommer 5 kilo blandet Anders Sandblad, som det er nogen, jamen, det er nogen, jeg mangler i min samling. Så det er ikke nogen, jeg får som dubletter. Det her, det er mine dubletter. Det er sådan nogle, jeg kan give væk. Lige bortset fra det her, det er sådan en rodkasse. Det er min rodkasse, men det her, det er dubletter og dobbeltdubletter. Så det er altså ikke sådan, jeg har voldsomme mængder at give af. Det var meningen, jeg vil have nogle dubletter, jeg vil give af som reklamegaver. Men noget af det gamle vil jeg give væk, for eksempel. Ja, nu ved jeg ikke hvorfor, jamen så har jeg lagt forkert her. 1999. Det skal nok ligge her, så det er dem for 70'er, dem vil jeg ikke give væk. Jeg vil ikke putte klistermærker på og stå på gaden og give sådan nogle, der er 40-50 år gamle væk. 1972, det er altså 50 år siden. Og 1982 er altså 40 år siden. Så jeg tror, jeg vil give blade væk fra 97. Og op efter. De står så forkert, de her. Hvis de skulle stå i årstal, så det er jo sådan her. Så 2005 og 9 skulle så stå sådan her. Og sådan der. Hvis der skulle være noget logik i det. Nej, den her fra 70'erne vil jeg give fra gå væk fra 97. 1997. Der starter de også der med 64 sider. Jeg ved ikke, hvad det har vi her. Der har vi 97. Her fra 97, de her. Der er der 64 sider i. Den virker nu lidt tynd. Men jeg tror simpelthen, for det så må der mangle en masse. Men på et tidspunkt 97 gør det. Det skulle de ellers gøre her. Den virker også enormt tynd. Men det er måske i slutningen, så har jeg jo skrevet forkert. Jeg har sådan en liste med sideantal.
fra 97, men det er måske ikke lige i starten. Ja, der står 97, men det passer altså ikke. Det er jo i starten. Det er nok et nummer. Hvilken nummer der er det? Det er stadigvæk 48 sider. Der er 48 sider i starten af 97. Så, men det kan jeg jo lige så kigge på også og finde ud af her. Jeg kunne tage stakken hen. Men jeg har faktisk glemt at gå på toilettet og sådan noget. Jeg har siddet og kigget på nyheder. Så jeg kunne lige lave lidt den her video her. Vi har lige fundet ud af, hvornår der er så 68 sider. Nej, hvornår der er 64 sider, der er der altså ikke starten af 97. Der er 64 sider, der er det, men det er ikke i nummer 1, 2, det starter sådan længere ind i bladet. Jeg har mange lister fra 90'erne, som jeg har lavet her. Som jeg sidder og gør igen, men jeg kommer til at gøre det flere gange. Jeg kommer også til at gå det hele igennem igen. Men lad os nu bare gøre en ting ad gangen, så jeg ikke bliver alt for forvirret. Så det er så set planen i dag at forsøge at gøre det her færdigt. Nej, 43, 44, 45, 46, står 48 sider, nummer 4 her, nummer 7 og nummer 8, ja, nummer 8 er der 64 sider i her, det er også nummer 7. Men jeg har så ikke nummer 5 og 6, så man kan skrive nummer 7 spørgsmålstegn. Det er så ikke alle sammen. Skal jeg altså lige skrive nummer 7. Jeg skal skrive 97. Nummer 7. Men alt det her, det må jeg gå igennem en anden gang. Så der er meningen, jeg skal sidde og hygge mig med det her. Jeg har skal tilbringe det meste af mit liv alene i min lejlighed, jo. Så jeg kommer op til, det har jeg gjort. Jeg har jo levet mit liv alene jo de sidste 20 år, jo. Så nu er 55. Jeg kommer nok til at tilbringe det meste af resten blev bare alene, som sådan her i min lejlighed. Så der er meget rart, at jeg har noget at lave også. Der er noget at læse i og sådan noget. Så, men jeg kunne men det fylder jo mere og mere, de andre sandblade. Der er så vi er oppe i cirka 3.400 i landet. Altså Anders Sandblade nummer 3.500 kommer om lidt over et år. Vi er oppe i en 3.430 stykker. Anders Sand nummer 3.000 kom den 13. år 2013 eller andet. Det blad har jeg også. Og så på 10 år kommer der jo der er 52 uger på et år. Så der kommer 52 gange 10, 520 numre. Så, nej, men for det til at fylde lidt mindre, så kunne jeg jo komme af med mine dubletter. Jeg kunne komme af med alt det, som ikke sådan lige er Anders Sands, alt muligt skib og skræk og alt muligt mærkeligt. Hvorfor jeg lige skal have det. Så, men de er så også gamle. Det er svært. Jeg tror, det er svært at sælge. Bare der for 5 kroner på bladet, det er så svært. Ja, man tror, man skal have 10, men det er jo en gammel skib og skræk. Skal jo nærmest have 20 kroner, for dem, der samler på det, har det, hvis de forvejen.
Så det er svært, fordi der er jo 100.000 vis af sådan nogle Anders Sandblad og sådan noget. Jeg var også det med album, hvorfor jeg skal... det er selvfølgelig sjovt at have de her. Om hvorfor de vejer, og så også en god del. Men nu har jeg jo ikke flere hundrede sådan nogle album her. Jeg har sådan lidt at være, så jeg på holdet. Jeg kan godt have sådan en hylde med tegnesalbum, en hylde eller to. Men jeg skal ikke til at have 1000 album, det har jeg heller ikke. Hvis jeg har dobbelt så meget, jamen, så har jeg en hylde fuld. Så det synes jeg bare, jeg skal beholde. Det er meget rart at have, så jeg kan jo læse dem flere gange. Det er jo meget rart at have en hylde, to hylder med tegnesager. Det er jo noget, jeg har gået og købt af en mulig genbrugsbutik og online og sådan noget. Hvis jeg lige ser et album til en 20'er eller et eller andet, så jeg har penge, så køber jeg lige sådan et. Yes, men inden jeg sådan går i gang, jeg har glemt at gå på toilettet, så det vil jeg gøre. Og så vil jeg forordne det her.